Hoa, Elmander. Thomas Sørensen og mellem benene på Thomas Sørensen. Johan Elmander. Kæmpe fejl nede i det danske forsvar fra Michael Draugaard. På en start efter 6 minutter. Ja, det må ikke ske. Der er slet ingen fare. Overhovedet ingen fare. Draugaard, vi kan alle sammen godt se, hvad han gerne vil. Vi ser den lige her igen. Han vil hente den tilbage til målmanden, og det går helt galt. Aggerstrøm måske sover lidt, og så er der plads. Og den får man her i Elmander. Får man det indtryk, at han scorer. Han venter på, at Thomas Sørensen kommer ud, åbner benet. Spiller han imellem tunnel. 1-0 til svenskerne. Ibrahimovic. Hvem kan tabe humør? Det gør de to her ikke. De arbejder og slår sig. Og det gør Sveriges hold bedre som kollektiv. Uden ham. Det var spark på mål fra Peter Hansson. Og hvad siger vi der? Vi siger 25, i hvert fald 25 meter. Minimum. Måske 30. Ja, jeg tror, det er længere ude, Flemming. Vi kan se det. Vi sidder heroppe og kan se det. Han har et tilløb på en 7-8 meter. Alle ved, hvad der vil komme. Der sker altså et eller andet. Jeg tror, den rammer en spiller på vejen eller et eller andet. Thomas Sørensen står fuldstændig stille, reagerer sig overhovedet ikke. Det var spændende lige at se den igen. Vi ser den her. Han nøjes altså med to mand i muren. Peter Hansson. Ja, der. Den snitter lige Lars Jakobsen i ryggen. Ja. 2-0, 22 minutter. Peter Hansson. Fanger for fuldstændig Thomas Sørensen. Albæk, fremragende. Førstegangsberøring og så afleveringen bagefter. Wilhelmsson væk fra Jan Christiansen. Her Sverige! Elmander med hælen. Det ligner en kæmpe lussing for Danmark, det her. Der er spillet 25 minutter. Vi bliver tørret fuldstændig. Jan Christiansen bliver løbet fuldstændig over ende af Wilhelmsson. Og Elmander kan gøre det, der får hængemulen ned i den danske lejr. Ja, man får fornemmelsen. Så snart Albæk fik tid til at tæmme bolden, alt den der plads, og så til den dejlige aflevering. Og så har Wilhelmsson, Jan Christiansen, lige hvor han vil have ham, ind og udfordrer ham. Lynende hurtigt til baglinjen. Det her, måske lidt tilfældigt, at Thomas Sørensen ikke får fat i den, men en dejlig detalje igen for Elmander. Bagom med hælen ind i målet. Og man, det er selvfølgelig ikke fortjent, at svenskerne fører 3-0, men det er fortjent. Kjellberg. Daniel Akker. Sådan. Så er der i hvert fald taget hul fra dansk side. Andet landskampsmål fra Daniel Akker. Og så skal der altså piskes. Stadigvæk lang vej hjem. Det er da i hvert fald helt rigtigt, at vi får en scoring. Det var lige plads til Daniel Akker. De to svenske forsvarsspillere kommer lidt for sent. Det er lidt heldigt, den rammer en svensk forsvarsspiller. Det er Elmander, der er tilbage. Der kommer den tilbage ind og bliver lige pludselig farlig. Jon Dahl, den direkte vej, der Mellberg kikser. Scoring. 2-3. Så tager vi fat i parken. Jon Dahl Thomasson endnu en gang. Han har været faktisk anonym. Han har faktisk været væk i den match her. Vi har faktisk afskrevet ham på mange måder. Det gør man jo aldrig rigtigt med Jon Dahl. Laver sit landskampsmål nummer 46. Danmark på 2-3. Ja, det er lidt tilfældigt igen, men det er godt af Niklas Bender. Og det er Mellberg, der glider lidt. Og når han først får den der chance igen som Elmander i første halvleg, så får man altid fornemmelsen af, at han scorer. Kvartikæret. Leon Andreasen. Godt spark! Godt spark, Leon Andreasen! En kikset aflevering faktisk over for Jesper Grønkjær. Blev lige pludselig til noget positivt. Og indskiftet. Leon Andreasen laver et mål, som kan få vital betydning. Hans første på det danske landshold. Danmark altså på 3-3. Der mangler et kvarter. Jeg tror, at jubelbillederne Wilhelmsson. Kennedy. Og så har vi en svensk spiller, Rosenberg, tror jeg, liggende inde i feltet. Og Jungberg er henne til dommer Fandel og markerer et eller andet skete. Linjedommeren derover har set et eller andet. Lad os se, hvad det udvikler sig til det her. Daniel Akker trækker ned mod Rosenberg for ligesom at sige
en undskyldning. Spørgsmålet er, hvad de to finder ud af, de to her. Ja, der er altså sket noget, et eller andet. Der kommer et rødt kort, tror jeg, til Daniel Akker. Ja. Det må vi nok konstatere. Udvisning af Daniel Akker for episoden over for Markus Rosenberg og straffespark. Straffespark oven i købet. Så bliver dommeren overfaldet af en tilskuer. Det er ikke godt, det her. Nej, det er meget, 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 meget skidt. Men jeg tror, det er Christian Poulsen, der bliver vist ud. Sikke en dramatik, en afslutning her. Lad os lige prøve at se Christian Poulsen med det røde kort. Ja. Han har dømt straffespark. Lad os lige prøve at kigge på billedet. Christian Poulsen er altså udvist. Lad os prøve at se ind på midten af billedet inde ved feltet. Der ser vi episoden, der Christian Poulsen slår knytnæve simpelthen i maven. Direkte i maven på Rosenberg. Der kommer knytnæven. Den er god nok. Ingen diskussion. Udvisning af Christian Poulsen, og den er korrekt. Det må vi konstatere. Ja, men det er for dumt. Sådan er faren spiller. Det er skidt. I så god form, som han har været for sin klub. Og lave sådan noget lort. Og nu er der en konference blandt de fire dommere, om de vil være med til det her ovenpå en tilskuer, der løber ind og forsøger at overfalde den tyske dommer Fandl. En skandaløs afslutning på en meget dramatisk match. Der kommer det røde kort, der ser vi tilskueren komme ind. Gravgaard får bremse ham. Fuldstændig sindssygt det her. Ja, det er godt, Michael Gravgaard. Han... Parken i København. Det er heller ikke nødvendigt. Kampen er slut. Danmark taber. De er dømt som tabere.